af 1945. Sovjetrussiske og amerikanske soldater fejrer sammen deres sejr over Nazi-Tyskland i slutningen af 2. verdenskrig. De fester, som de var gode venner. De ved det ikke endnu, men snart vil kærlighed blive afløst af had og frygt. Tysklands hovedstad Berlin var blevet forvandlet til ruiner af russerne, som indtog byen. Deres leder, Josef Stalin, får hurtigt indspillet en propagandafilm, som skal vise hele verden, især hans egen befolkning, hvor stor en held han er. Han har hyret en skuespiller til at spille sig selv. Men Stalin er bekymret, for hans allierede under 2. verdenskrig, amerikanerne, har opfundet et nyt skræmmende våben, atombomben. Den nye amerikanske præsident Harry S. Truman fik hurtigt vist, at han tog at bruge våbnet 2 gange mod Japan for at afslutte 2. verdenskrig. Truman mod Stalin, den ene præsident for et land, der tror på demokrati og frie markedskræfter, og den anden leder af et land, hvor befolkningen holdes i jerngreb gennem kommunistisk ensartethed. Tyskland bliver indrettet på samme måde. Østtyskland og Østberlin kontrolleret af russerne, og Vesttyskland og Vestberlin kontrolleret af amerikanerne, englænderne og franskmændene. Den 23. juni 1948 afbryder russerne strømmen i Vestberlin. Alle veje og jernbaner spærres af, så det ikke længere bliver muligt at komme ind eller ud af Vestberlin. 2,5 millioner indbyggere er nu afskåret fra omverdenen og begynder hurtigt desperat at mangle mad. Stalin vil tvinge de allierede ud af Vestberlin. Amerikanerne beslutter sig for at hjælpe befolkningen i Vestberlin gennem en luftbro. Fly begynder at lande hver minut døgnet rundt med forsyninger. En af de amerikanske piloter får den idé at lave små faldskærme med chokolade, som kan kastes ud til folk i byen. Især børnene bliver vilde med ham. Piloten bliver hurtigt berømt i USA som et symbol på, at redningsaktionen er en succes. Stalins blokade af Vestberlin holder 11 måneder før han giver op. Det er et pinligt nederlag for ham. Han beslutter sig for at opruste, bruge flere penge på militær, færre penge på sin egen befolkning, som sulter. Men de får lov til at se amerikanske film, som for eksempel klassikeren Borte med blæsten. I 1949 får også sovjetrusserne mulighed for at bygge atomvåben. Verden bliver lige pludselig farligere sted at være. Selv i Danmark bliver der opstillet luftsirener. Cirka 700 bliver sat op rundt om i Danmark, som skal advare mod angreb. Disse bliver testet hver onsdag kl. 12, helt frem til 1993 efter den kolde krigs afslutning. I 50'ernes USA oplever de gode tider. Nye biler, nye huse, nye moderne måder at leve på. Den amerikanske drøm. Amerikanerne får også som de første tv i deres hjem, så de fra sofaen kan nyde amerikanske serier.
Men amerikanerne får også vist billeder af den første væbnede konflikt under den kolde krig, Koreakrigen. Stalin kæmper sammen med Nordkorea for at omdanne Sydkorea til et kommunistisk land. Men det ønsker amerikanerne ikke ske. Krigen varer 3 år, ender uafgjort, og Korea opdeles i Sydkorea og Nordkorea. Den amerikanske senator Joseph McCarthy træder ind på scenen. Som arig modstander af kommunisme bruger han blandt andet den nye opfindelse TV'et til at sprede frygt i den amerikanske befolkning. Kommunister, som der er mange af i USA, er farlige mennesker, mener han. 50'ernes kommunistiske heksejagt i USA indledes, og der vil blive mange ofre. Folk begynder at angive hinanden. Må naboen er kommunist? Eller en af ens venner? Eller medstuderende? Mange, der bliver stemplet som kommunist, mister deres arbejde og rettigheder. Men amerikanerne får efterhånden nok af McCarthy. I 1953 dør Stalin. Han bliver erstattet af Khrusjtjov. Amerikanerne får også en ny præsident. En af heltene fra 2. verdenskrig, Dwight Eisenhower. Khrusjtjov indleder med det samme en charmeoffensiv. Han vil vise hele verden, hvor godt de har det i Sovjet. I 1957 holder han en stor fest i Moskva for verdens unge. 30 millioner unge fra alle dele af verden strømmer til. Papa loves mambo. Mama loves mambo. Look at him sway with it, getting so gay with it, shouting ole with it, wow. Papa loves mambo. Papa loves mambo. Mama loves mambo. Mama loves mambo. Papa does great with it, swings like a gate with it, he loses weight with it, now he goes to, she goes fro, he goes fast, she goes slow, he goes left, she goes right. Papa's looking for mama, but mama is nowhere in sight. Men da festen er slut, har noget ændret sig. De unge russere var blevet klar over, at de amerikanske unge, som besøgte deres land, ikke var farlige mennesker, som de ellers havde fået fortalt. Tværtimod, de var som dem selv. Festen bliver en begrænset succes for Khrusjtjov, men hans næste projekt skulle for alvor vise sig at påvirke udviklingen under den kolde krig. Den 4. oktober 1957 var russerne den første satellit skudt ud i rummet, Sputnik. Russerne får med Sputnik vist omverdenen, at Sovjetunionen er en supermagt, man skal tage alvorligt. 2 måneder senere er det amerikanernes tur. Opsendelsen af den første amerikanske satellit er en stor dag, og det hele bliver vist på TV. Det står nu klar for alle, at russerne fører kapløbet om at erobre rummet. 1959 får amerikanerne lov til at holde en stor udstilling i Moskva i forsøg på at sælge den amerikanske drøm til russerne. Russerne, som ikke har adgang til samme luksusgoder som amerikanerne. Folk strømmer til for at smage Pepsi-Cola, se amerikanske biler, amerikansk mode og husholdningsapparater. Den amerikanske vicepræsident Nixon besøger udstillingen sammen med Khrusjtjov. Journalister fra hele verden følger dem overalt. De to ledere bliver vist ind i et modelkøkken, og den kolde krig bliver reduceret til en diskussion om vaskemaskiner. Alle i USA har råd til og mulighed for at købe en vaskemaskine, erklærer Nixon tilfreds. Det kan alle russere også, svarer Khrusjtjov tilbage. Problemet for Khrusjtjov er blot, at alle vidste, han løj. Heriblandt verdens journalister, som hurtigt erklærer Nixon for vinder af det, der bliver kendt som køkkendebatten. For de kommunistiske ledere i Moskva er den amerikanske udstilling en stor fejltagelse. Den havde vist deres egne borgere, helt almindelige russere, at man levede livet bedre i USA og i Vesten. Det samme gælder i Berlin, hvor tyskere i Østberlin var uden mange af de fornødenheder og goder, som de havde i Vestberlin. I slutningen af 50'erne flytter flere tusind østberlinere derfor over til Vestberlin dagligt. I
I 1961 får den østtyske regering nok. De lukker overgangen og bygger en mur tværs gennem byen, Berlinmuren. Nu kan ingen længere flytte over på den anden side. I USA er der også problemer. Billedet af USA som leder af den frie demokratiske verden begynder at krakelere, da sorte borgerrettighedsforkæmpere begynder at råbe op om forskelsbehandling mellem sorte og hvide. Sorte har i USA stadig ikke samme rettigheder som hvide. Dette bruger sovjetrusserne i reklamer til at vise USA som en racistisk klasseopdelt land. Modsat Sovjet naturligvis, hvor der ikke er nogen klasseopdeling. Cuba 1959. Oprørsgrupper erobrer hovedstaden Havana og afsætter den amerikansk-venlige regering. Oprørsgruppens leder Fidel Castro henvender sig umiddelbart efter til USA for at indlede et samarbejde. Men USA vil ikke have noget med ham at gøre. Han vender sig derimod mod Sovjet, som tager imod ham med åbne arme. Cuba bliver nu et kommunistisk land. I starten af 60'erne har både USA og Sovjet oparbejdet et atomvåbenarsenal, som kan lægge jorden øde, og alle frygter en 3. verdenskrig. The best protection of all is the special shelter, and it has at least 3 feet of earth over it. I Danmark bliver der omdelt pjecer, som skal forklare danskerne, hvad de skal gøre i tilfælde af en atomkrig. Den danske statsminister Viggo Kampmann går på tv. Jeg vil gerne bede alle, og det må jo særligt være familiens overhoved, der tager ansvaret om at læse pjæsen og fortælle sin familie om den. Krigen bliver forhåbentlig aldrig en realitet. Men skulle det ske, så vil jo de fortryde meget, hvis de ikke på forhånd har sat dem ind i disse ting og kunne beskytte dem selv og deres familie bedst muligt. Salget af underjordiske beskyttelsesrum går dog ikke så godt i Danmark. Den krig, der kommer, den udsletter alt. Amerikanerne får særlig grund til at føle sig truet, da de opdager, at der på Cuba, som blot ligger 145 km fra USA, bliver opstillet atommissiler, som peger på USA. Den nye amerikanske præsident John F. Kennedy advarer Sovjet. It shall be the policy of this nation to regard any nuclear missile launched from Cuba against any nation in the Western Hemisphere as an attack by the Soviet Union on the United States. Kennedy sender sin flåde afsted for at opsnappe russiske skibe med atomvåben på vej til Cuba. Khrusjtjov truer med krig. Verdens befolkning holder vejret i 7 dage, mens russiske og amerikanske skibe står over for hinanden ud for Cubas kyst. Amerikanske og russiske tanke står over for hinanden i Berlin, og de to verdensledere forsøger at nedstige hinanden. Til sidst giver Khrusjtjov så, og missilerne bliver fjernet fra Cuba. Russerne har dog et æs i ærmet over for amerikanerne. De fører rumkapløbet. Året inden Cuba-krisen har de forsøgt at sende den første mand ud i rummet. Piloten Yuri Gagarin vender helskindet hjem til jorden og bliver hyldet i Moskva. Kennedy svarer igen. I believe that this nation should commit itself to achieving the goal before this decade is out of landing a man on the moon and returning him safely to the earth.
Amerikanerne er dog ikke engang tæt på at være klar, men de mener, at slaget om rummet er vigtigt for at kunne vinde den kolde krig. Og i 1969 får USA endelig den første store sejr over russerne i rummet. Apollo 11 sendes op. Sideløbende med rumkapløbet er amerikanerne bekymret over russernes stigende dominans i Asien. I Vietnam kæmper kommunister støttet af russerne for at gøre hele Vietnam til et kommunistisk land. Hvis det sker, mener amerikanerne, at det vil skabe en dominoeffekt, hvor flere lande kommer under sovjetrussisk indflydelse i Asien. Amerikanerne beslutter sig for at hjælpe Sydvietnam og sender 500.000 soldater afsted for at stoppe den nordvietnamesiske hærs fremfærd. Første krig, hvor journalister og fotografer får lov til at følge soldater i kamp. Alt foto- og filmmateriale skal dog først sorteres af det amerikanske militær, før det må vises i de amerikanske medier. For at få den amerikanske befolkning til at støtte op om krigen, bliver nyhedshistorier, som viser nederlag at portrættere amerikanske soldater i dårlig lys side fra, mens sejre og succeshistorier slipper igennem. Ron Herberley er en af fotograferne, som følger de amerikanske soldater. Something happening here. What it is, exactly. Hans billeder, der bliver offentliggjort en dag i den amerikanske presse, viser først intet ualmindeligt. Nyheden til den amerikanske befolkning er, en almindelig kamphandling vundet af amerikanske soldater. Endnu en sejr, og alle køber historien. Men nordvietnameserne har en anden historie. 500 uskyldige civile myrdede amerikanske soldater. Et slag. Og to forskellige nyhedshistorier om, hvad der foregik. Så hvad skete der i virkeligheden? Ron Herberley kender sandheden, for han var der med sit kamera. Et af de billeder, der blev vist i den amerikanske presse, var et billede af en såret amerikansk soldat. Men denne soldat havde i virkeligheden skudt sig selv i foden for at få lov til at slippe væk fra det, der senere skulle blive kendt over hele verden som massakren ved My Lai. Kvinder og børn skudt ned af amerikanske soldater. Massakren bliver holdt hemmelig af det amerikanske militær. Men Ron Herberley har gemt sine billeder. Et år senere er han tilbage i USA. Få måneder efter amerikanernes succesrige månelanding, giver han billederne af massakren til den lokale avis, som straks sætter dem i avisen og gør massakren til forsidehistorie. Samme dag bliver massakren hovedhistorie i hele USA. Alle taler om den. Og som om det ikke var nok, dukker en af soldaterne fra massakren op på TV for at fortælle, hvad der skete. Well, I might have killed about 10 or 15 of them.
Men, women, and children. Men, women, and children. And babies. And babies. Verden er i chok, og i slutningen af 60'erne opstår der i USA massiv modstand mod den amerikanske hær og dets tilstedeværelse i Vietnam. USA ender med at tabe krigen. Amerikanerne fører dog stadig rumkapløbet, og i 1970'erne rettes der større fokus på en ny slagmark, hvor det handler om at være bedst. Sport. I 1972 mødes de to skakgenier, russiske Boris Spassky og amerikanske Bobby Fischer på Island. For især russerne var det vigtigt at få hævn over amerikanerne. Kunne Spassky vinde over Fischer i verdensmesterskabet i skak, ville det være et symbol på, at russerne var amerikanerne intellektuelt overlegne. Spassky mod Fischer. Den kolde krig kogte ned til en duel mellem to mænd, siddende på en stol over for hinanden. Presset på dem begge er enormt, og hele verden følger med i spænding. Mesterskabet spilles over 24 runder. Fischer taber de to første runder og overvejer allerede det at give op. Han vinder over flere af de efterfølgende, og efter runde 21 er verdensmesterskabet hjemme. Bobby Fischer er den nye verdensmester. I Sovjet begynder der langsomt at opstå protester fra befolkningen. Der er ingen ytringsfrihed, ingen pressefrihed. Amerikansk musik er gjort forbudt. Selv det at lytte til udenlandske radiostationer kan medføre en form for straf. Al nyhedsformidling i 70'erne kommer udelukkende fra én kilde, som er kontrolleret af staten. Men især unge russere trodser forbudene. De lytter blandt andet til Radio Luxembourg. Den nye generation af russere bliver i stigende grad utilfredse med at leve i et land, hvor der ingen frihed er. Hvor de ikke må læse og lytte til det, de har lyst til. 1980. Et par år efter Kommunistpartiet i Afghanistan har taget magten i landet efter et blodigt statskup, ruller sovjetrussiske tanks støttet af over 100.000 soldater ind i landet for at knuse oprøret. Oprørerne, kaldet Mujahedin, er støttet både økonomisk og militært af USA, der ikke ønsker Afghanistan forvandlet til en sovjetrussisk republik. Det skulle vise sig at blive en blodig krig. Samme år, i 1980, får USA en ny præsident, den tidligere skuespiller Ronald Reagan. Han ser sig selv som selvsamme helt, som mange af de roller, han har spillet på film. Politiagenten, rugbystjernen, sheriffen, der rydder op og får styr på det hele. All right, boys, that'll be enough. Som trænet skuespiller er Reagan god på tv. Som nødder det første kalder han Sovjetunionen et ondt imperie. Han opruster USA's militær. 500 nye atommissiler bliver stillet op rundt omkring i Europa. Den nye oprustning skræmmer mange. Jamen hvad fanden gør vi, hvis der virkelig bliver krig? Hvis der virkelig bliver krig, så er vi bare færdige. Total kaput, mand. Rundt om i USA og Europa opstår der masse demonstrationer med folk, som frygter sheriffen med fingeren siddende løs på aftrækkeren. Demonstrationerne gør dog indtryk på Reagan, på samme måde som tv-filmen dagen efter fra samme år. Filmen skildrer konsekvenserne for helt almindelige amerikanere ved en atomkrig. 1983 blev derfor et vendepunkt i den kolde krig og for den amerikanske præsident. Frem for at opruste til angreb, opruster han nu i stedet til forsvar. Et skjold ude i rummet, som skal beskytte USA mod missiler sendt fra Sovjet. Projektet bliver kendt som Stjernekrigsprojektet. I call upon the scientific community in our country, those who gave us nuclear weapons, to turn their great talents now to the cause of mankind and world peace. Samtidig er tingene også ved at vende i Sovjet. Ungdommen føler ikke, de har noget til fælles med de ældre mænd ved magten. Og de tror ikke længere på det, de hører fra dem. Men der er en ny leder på vej. En mand, som har helt nye idéer om, hvordan landet skal være. En mand, som under en stor krigssimulation bliver bedt om at trykke på knappen for afsendelse af russiske atommissiler, men som nægter, selvom det kun er et spil. Hans navn er Mikhail Gorbachev,
og hans familie overlevede både nazisternes KZ-lejre som Stalins udryddelse af egen befolkning. Han går på gaden og på tv, hvor han forklarer alle, at ærlighed, håb og forandring bliver temaer for det nye sovjetrussiske styre. Nye billeder kommer dermed straks frem fra Sovjetunionens krig i Afghanistan. Befolkningen var indtil videre blot blevet fodret med billeder af sejre og succeser fra krigen. Men historier, billeder og film fra krigstrætte soldater, som viser nederlag og krigens rædsler, sender også dagens lys. Befolkningen vender sig mod krigen og protesterer, og nogle år senere i 1989 forlader den sovjetrussiske hær Afghanistan efter at have mistet over 15.000 soldater i krigen. I 1986 opstår et uheld på kernekraftværket Tjernobyl. En eksplosion udløser det, der svarer til 10 atombombers radioaktive stråling. 3 km fra Tjernobyl ligger byen Pripyat. En by med 55.000 indbyggere. Her går livet videre dagen efter, trods en massiv radioaktiv stråling efter uheldet. Først et par dage senere evakueres byen. Befolkningen i byen ved dog ikke hvorfor. De er uvidende om, hvad der er sket. En atomsky spreder sig hurtigt ud over Europa, og der måles usædvanlig høj radioaktiv stråling de berørte steder. Nyheden spredes hurtigt. Bare ikke i Sovjet. De russiske medier siger intet. Gorbachev, som blot har fået at vide, at der er sket et mindre uheld, sender et hold afsted for at undersøge, hvad der er sket. Da han får sandheden at vide en uge senere, bliver han chokeret. Han går på tv og fortæller alle i landet, hvad der er sket. Tingene går nu hurtigt i Sovjet. Den åbne og ærlige stil for Gorbachev får folk på gaden. Gorbachev bliver utrolig populær, ikke bare i Sovjet, men rundt om i verden. Selv i USA er de vilde med ham. Og den amerikanske præsident Ronald Reagan får en ny ven. I 1987 underskriver de sammen med nedrustningsaftale, som ikke alene skal begrænse antallet af atomvåben, men som også sigter mod at fjerne dem alle. Få måneder tidligere havde Reagan besøgt Berlin. From devastation, from utter ruin, you Berliners have in freedom rebuilt a city that once again ranks as one of the greatest on earth. Now, the Soviets may have had other plans. In the 1950s, Khrushchev predicted, "We will bury you." But in the West today, we see a free world that has achieved a level of prosperity and well-being unprecedented in all human history. In the communist world, we see failure, technological backwardness. We hear much from Moscow about a new policy of reform and openness. There is one sign the Soviets can make that would be unmistakable, that would advance dramatically the cause of freedom and peace. General Secretary Gorbachev, tear down this wall. Befolkningerne i landene i Østeuropa, som længe havde været under kommunistisk indflydelse styret fra Moskva, arrangerer massedemonstrationer med krav om løsrivelse fra Sovjet. Og i november 1989 lader grænsevagterne ved Berlinmuren folk slippe igennem, så beboerne i Berlin endelig kan genforenes med hinanden.